Hvis du er selvstændig eller marketingansvarlig, så bruger du højst sandsynligt en del tid på at få produceret billeder til din online markedsføring. Så som billeder til hjemmesiden, billeder til blogindlæg, til nyhedsbreve og selvfølgelig også billeder til opslag på de sociale medier. Jeg har efterhånden talt med en del, som synes, det er både besværligt og tidskrævende at have styr på forskellige software, forskellige platforme og forskellige formater for at få produceret det her materiale. Så i denne her video, der vil jeg give dig en gennemgang af Canva, som er en hjemmeside, du kan bruge til at producere det meste af det her materiale selv, også selvom du ikke har erfaring med billedbehandling. Hej, Allan her fra Get Some Help, når SoMe ikke er SoYou. I denne her video, der vil jeg som lovet vise dig Canva, som forhåbentlig er en side, der kan hjælpe dig med at fjerne nogle af dine frustrationer omkring at få lavet billeder til din online markedsføring. Som sagt, så kan du med Canva lave stort set alt dit materiale selv oven i købet nemt og hurtigt. Så lad os kigge på det. Det første, du selvfølgelig skal, det er at oprette en konto på Canva. Det er som sagt gratis, og det gør du på canva.com. Og det kan du gøre med din Facebook-profil eller din Google-konto, eller du kan bare bruge din mail, hvis det er det, du er til. Og når du så har fået din konto, så logger du på her. Og det har jeg gjort i en anden browser, for der har jeg auto-login. Og når du så ryger ind i Canva, så ser det sådan her ud. Og det, der ligger her, det er skabelonerne til næsten alle de former for opslag, som du kunne forestille dig at komme til at bruge i din markedsføring, vil jeg næsten mene. Og en af de store forser ved Canva, det er jo, at Canva har styr på, hvordan formatet til de forskellige opslag og annoncer osv., hvad der er de korrekte formater. Så hvis jeg vil lave en Facebook-annonce, så ved Canva, at der er standardformatet. Det er 1200 pixels i bredden og 628 i højden. Så det skal man ikke tænke på. Man klikker bare, og så er man i gang med at lave en Facebook-annonce. Og det kunne være, at man skulle lave en ny kanalgrafik på sin YouTube-kanal. Og der ligger også de rigtige formater, og så fremdeles hele vejen ned. Og som du kan se, så er der til Facebook-opslag, til YouTube-kanalgrafik, der er til at lave cover på Facebook, der er til dokumenter, hvis man skulle lave en præsentation, eller en flyer, eller hvis man vil lave et CV, e-bogscover, overskrift til sin blog, osv. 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 Så der ligger rigtig mange af den type skabeloner, man med forbrug for i sin markedsføring. Så hvis nu vi tager noget, de fleste jo skal bruge et Facebook-opslag, så klikker man på det, og der er igen det rette format ligger allerede, og så kommer man ind i et tomt canvas. Deraf navnet går jeg ud fra, Canva. Og det er blankt, men så ligger der skabeloner i en lind strøm hernede af. På nogle af dem, der er der et lille S, når man peger på det. Det betyder, at det koster nogle dollars. Og på nogle af dem står der gratis, eller på rigtig mange af dem faktisk, så er der gratis, som man så kan bruge, om ikke andet, som et udgangspunkt. Det er i hvert fald meget sådan, jeg bruger det. Så hvis nu vi siger, at jeg vil lave et Facebook-opslag for denne her Canva-tutorial for eksempel, så kunne det være, at jeg synes, at det her det ligner i hvert fald noget hen i den stil, jeg godt kunne tænke mig. Så klikker jeg på den, og så bliver den fyldt ind her. Og det jeg så kunne gøre, det var, at jeg kunne ændre teksten til for eksempel behandling med Canva. Og så kunne man putte sin hjemmeside på her. Og så, hvis jeg var tilfreds med det her, så kunne man sige, så var jeg i princippet færdig. Lad os nu sige, at det her er fint, men det var ikke lige det billede, jeg ville have. Så kan jeg, hvis jeg har et billede, gå ind og overføre. Ved at sige overføre mine egne billeder. Det har jeg så gjort på et tidligere tidspunkt, så hvis vi nu
Nu er det godt nok videoredigering, men det ser man jo ikke. Når musikken spiller, så kunne vi putte ham ind. Og så kunne vi flytte det her op. Jeg kan gruppere den, så bliver det hele til en samlet gruppe. Og lige forstørre den lidt og lader som om, at det er det her, han sidder og kigger på. Og sådan der, så kunne det faktisk være det færdige resultat. Som jeg så siger hent, og så kan jeg vælge at hente som en JPG, eller som en PNG, eller en PDF, hvis det er det, man skal bruge. Så det er essensen af det. Men det jeg tænkte, det var, at jeg ville vise jer, hvordan jeg lavede den thumbnail, som jeg har brugt til denne her YouTube-video. Og det gjorde jeg jo så selvfølgelig ved at vælge YouTube-miniature. Det er det samme som YouTube-thumbnail. Den valgte jeg. Og så scrollede jeg ned og prøvede at finde bare noget, der var nogenlunde i den stil, jeg godt kunne tænke mig. Og der pudsigt nok, der fandt jeg denne her, som jo på ingen måde ligner det her, men den gav mig bare en idé til, at det kunne man nok godt arbejde videre med, det her. Så det første, jeg gjorde, det var, at jeg skiftede det her til det her. Og så satte jeg mit, det har vi jo gjort her, mit logo ind. Og der er der sådan en lille dreje håndtag her. Så gjorde vi det sådan der, og så. Og så er der et lille irritationsmoment ved Canva, og det er, at nu synes Canva, at det her logo skal være baggrundsbilledet, og det skal det jo på ingen måde. Men hvis man så kører krydset, som jeg har her, ud i kanten, så bliver det til en kant. Så nu skifter den her mellem bare et overlagsbillede eller en baggrund. Så jeg kører den herud og lidt ned. Og så bruger jeg piletasterne til at rykke den ind. Og så skal den jo lige være en anelse større. Og så bruger jeg piletasterne igen til at rykke op og større den en lille smule mere. Sådan der. Og så en god vane er altid, lige når man er færdig med noget, lige at klikke herude i det grå, hvor der ikke er noget. Hvor det ikke er sådan et kryds, men hvor det bliver til en pil, sådan der, så afmarkerer den alt, hvad der nu måtte være markeret. Det var step 2, så at sige. Og så skal vi jo have rettet det her. Og der kan man som sagt, nu ved jeg jo, at jeg vil have flyttet både den her baggrund og de her to tekstblokke heropad, så det komme herop og ligge her. Og der kan man tage en af gangen og flytte, og en af gangen og flytte. Og nu siger jeg lige Ctrl-Z og Ctrl-Z for at fortryde. Fordi det jeg kan, det er, at jeg kan markere dem alle tre på en gang. Sådan her. Og nu er det faktisk en gruppe. Nu er de alle sammen markeret, så nu kan jeg flytte dem rundt samlet. Og hvis jeg ved, at jeg måske kommer til det et par gange, så kan jeg trykke her på grupper, så bliver det ved med at være en gruppe, som altid vil blive flyttet sammen. Men nu ved jeg, at jeg lige om lidt skal have rettet baggrunden, så det gør jeg ikke. Men jeg gør sådan her, og så klikker jeg herud igen, som sagt, så der ikke er noget, der er markeret, og så klikker jeg her på baggrunden og gør det i fuld bredde, og det gør ikke noget, man kommer ud over kanterne, og så skal den op, og så den ikke rører computeren her. Og så skulle vi have denne her, men inden jeg tager fat i den, så skulle jeg lige have et sådan et Canva klistermærke, og det var det her, som jeg jo satte her, og det skal så have den rette størrelse. Det har den der. Og når det så er sådan nogle elementer, man hiver ind, så er der oftest nogle indstillinger, så du kan se, hvis jeg klikker her, så er farvesammensætningen her, hvid tekst og turkis baggrund, den ligger herop, og jeg vil godt have min røde logofarve som baggrund. Sådan der. Så skiftede den her. Og så vil jeg gerne have centreret det her imellem denne her kant
og denne her kant, så der hiver jeg hele tekstboksen ud, i, så den fylder det mellemrum. Og så siger jeg centrer tekst, så fylder den det hele. Og så har jeg jo forresten vendt dem om, så det skal være denne her, der bliver til kanter. Så der skal vi have gjort det samme her. Og her. Og centrere den, så er den inde. Og så kan vi sige kanter. Nu kan jeg ikke klikke på tutorial hernede, fordi Canva-tekstblokken fylder det hele, så klikker jeg lige herude i det grå, så der ikke er noget, der er markeret, og så kan jeg klikke på denne her. Og nu kan jeg ikke bruge pilene, så kan du se, så er det bare cursoren, der hopper rundt, men så kan jeg lige klikke i kanten her, når cursoren er sådan et kryds, så er det selve, hvad skal vi kalde det, yderkanten, jeg har markeret nu, og så kan jeg flytte med pilene. Så vi siger, at det skal være sådan der. Og så var den sidste ting jo lige, at jeg havde sat mig selv hernede. Jeg har også glemt at rette skrifttypen, kan jeg se, så jeg markerer. Det behøver jeg faktisk ikke engang. Jeg kunne bare have stillet mig her i tekstboksen, og så er jeg rigtig glad for den skrifttype, der hedder Railway. Så den napper vi og klikker herude på tutorial og vælger Railway igen. Den har jeg gjort lidt mindre, kan jeg se. Og så kan jeg bruge piletasterne til at rykke lidt ned. Sådan her. Og så havde jeg jo brugt mig selv her som blikfang. Eller det modsatte. Det må man selv om. Sådan der. Så det er faktisk det primære, og så kan jeg hente den, og i det her tilfælde vil jeg hente den som PNG. Det er det bedste format til at hente i, men det er så også oftest en lidt større fil, så hvis man skal have det liggende på sin egen hjemmeside, så er det nok en god idé at hente det som JPG, som oftest ikke fylder helt så meget. Og det er faktisk primært, hvad der er i det. Det handler egentlig bare om at gå ind og lege med det. Jeg kan lige vise nogle af de her ekstra indstillinger, der er. Jeg kan for eksempel kopiere, hvis jeg også ville have sådan en her et andet sted. Det vil tage et nyt skud, men det kan man. Og så kan jeg bare sørge for, at den er markeret og sige delete, så forsvinder den igen. Jeg kan også arrangere, det vil sige, at jeg kan rykke den frem eller tilbage i. Hvis du forestiller dig, at det er lag, der ligger, det her er et lag, der ligger oven på billedet, og det her er et lag, der ligger oven på denne her baggrund, så kunne jeg for eksempel skubbe nu, hvor det her Canva-klistermærke er markeret, så kunne jeg skubbe det tilbage og tilbage. Nu ligger det omme bagved denne her, og så kunne jeg så vælge at skubbe. Nu er det Canva-blokken, der er markeret, så jeg skal herud, og så kunne jeg vælge at skubbe den tilbage. Det var den grå baggrund, jeg skubbede tilbage, så kommer Canva-klistermærket selvfølgelig frem igen. Jeg kan også vælge gennemsigtighed, så hvis jeg nu synes, den skulle være halvgennemsigtig, den her, så kan jeg skrue op og ned for gennemsigtighed. Du kan se, at hvis jeg skruer ned, så forsvinder den faktisk bare. Det er også noget, man kan lege med, og som nævnt, farverne kan man lege med her, og med tekst. Hvis jeg markerer den, der kan man rette skrifttype, størrelse, tekst, farve. Enten vælger man en af de faste, eller hvis man har sin egen hexkode, så skriver man den ind. Og så er der almindelige teksteditor-indstillinger her med venstre og højre og centrer tekst. Og det her, det er om det skal være store eller små skrifttyper.
og det her det er så igen ligesom en teksteditor, om det skal være punktopstillet eller ej. Og så en sidste ting, som faktisk er meget af det, der gør, der giver det sidste touch, det er det her, at selvom man har valgt en skrifttype, så kan man altså gå ind og lege med, med bogstavafstanden og få det til at fylde hele. Hele mellemrummet, hvis det er det, man vil. Så er det Ctrl-Z. Og man kan også lege med linjehøjden. Nu er der kun én linje i denne her, fordi den anden tekst er jo en blok for sig. Men hvis jeg havde skrevet det i to, det kan jeg måske demonstrere her. Det kan jeg ikke, fordi det ligger ikke som tekst. Men hvis jeg nu havde skrevet noget herunder, så kunne jeg lege med linjehøjden her. Men det ville jo ikke lige give mening i det her tilfælde. Men det er faktisk det, og så vil jeg sige, så er det faktisk bare primært at gå ind og lege med det. Det her baggrundsbillede, det er måske lige det sidste tip, jeg vil give, det fandt jeg her, hvor jeg finder de fleste af mine billeder på pixabay.com. Og lige i det her tilfælde, der kunne jeg bare skrive redigering. Og så kom der faktisk nogle gode forslag, hvor jeg valgte at bruge et af de første her. Det er ikke altid, man bare lige kan skrive lige det, der først falder en ind. Dem, der lægger de her billeder ind, uploader deres billeder til Pixabay, de vælger jo nogle kategorier, som de mener, deres billede matcher til, eller skal kunne findes under. Lige her, der virker det med redigering, men det kunne, som du kan se her, også have været nogle andre ord, man kunne bruge. Hvis nu jeg synes, det her billede var tæt på noget, jeg godt ville have, men ikke helt, så kunne jeg så prøve at gå ind under en af de kategorier, som vedkommende har valgt til det her, for eksempel laptop, og så vil der komme nogle lignende forslag, man kunne muligvis også have brugt det her, for eksempel. Men Pixabay bruger jeg rigtig meget til det her, fordi der ligger rigtig mange gode billeder. Der ligger rent faktisk også, og det mangler jeg måske også at sige i forhold til Canva, der ligger også billeder, hvis man vil lave et opslag. Så ligger der en masse gratis billeder i Canva, som er rigtig gode at bruge. Jeg har bare for vane at bruge Pixabay, fordi jeg synes, det er lidt nemmere at søge. Men hvis man går i elementer ud i denne her menu, og det er i øvrigt også den menu, man bruger, når man selv skal justere enten på de eksisterende layouts, eller hvis man skal opbygge noget fra bunden af her, så her i elementer, der ligger der billeder, og der ligger gitre, hvor der er forberedt til at sætte billederne op i sådan nogle, hvad skal vi kalde det, fasoner, hvor man kan lave billedrammer, og der ligger former, som er det, man oftest bruger, hvis man skal have sådan en tekstboks eller en farvet boks ind bag ved teksten, som også var det, jeg havde på min thumbnail her. Der ligger der også en grå baggrund bag ved teksten. Det er de former, der ligger herinde, og der er linjer, man kan bruge til at lægge ude i siderne, og illustrationer, og ikoner, og diagrammer, og de her Canva reklame klistermærker, så at sige. Men hvis jeg nu går i billeder, så kan du se, at der ligger altså også rigtig mange gode, brugbare billeder her i Canva. Og klassikeren vil jo være at tage noget i denne her dur og gøre sådan her. Og så gå ind og sige, for lige at klappe det her sammen, når man skal tilbage til de 9 grundelementer, så kan man bare klikke krydset her, så kommer man tilbage. Så kan man tage en form, for eksempel, og så kan man gøre sådan her. Så kunne man gøre det og en lille gennemsigtig, og så kunne vi justere størrelsen en lille smule, og så kunne vi sætte tekst, og lige gøre det lyd,
til at flytte den. Hvis vi så skal være sikre på, at den er helt imellem, så kan man gøre det her ned. Herude, så fik vi også den lodrette linje, der angiver, at nu er den lige midten. Det her ville jo være den helt simple måde. Det kunne også være, at man var fotograf og skulle lave et fotokursus. Grunden til at lige nævner det, fordi så vil jeg vise de her elementer, man også kan putte på, som vi gjorde sådan her, og så går vi i elementer, og så siger vi ikoner, og søger på kamera inden under illustrationer. Så kan man tage det her og gøre det sort. Det er en lille smule, kan man se. Det er bare sjovt. Og sådan her. Måske skulle det være kun med et bud, vi kunne lige gøre sammen. Nu jammer jeg bare lidt, som du kan se, men det her kunne der være et bud, og så kunne man lægge noget tekst hernede omkring, hvor og hvornår og så videre. Så hvis man skal bygge noget op selv eller justere på de eksisterende layouts, så er det altså herude, det foregår. Man kunne også starte helt forfra med at lave en farvet baggrund. Ja, den er rent om. Eller nogle af de her baggrunde, og så bygge ting ovenpå, elementer ovenpå. Så det er menuen herude til det, og ens overførsel ligger som sagt herude, og der har du i den gratis version af Canva her 1 GB til at lægge billeder, så det er bare at gå amok, og når man så måske når sin grænse, jeg har ikke noget med endnu, selvom jeg har en del liggende, så er det bare at slette ved at trykke på det lille i her. Og så kan man slette dem, man ikke regner med, man skal bruge mere, eller hvis man skal have plads til flere. Men det var, hvad vi havde valgt at bringe i denne omgang. Jeg tror, det her bliver en, eller det gør det, det bliver en part 1. Så laver vi en Canva tutorial part 2, hvor vi måske går lidt mere i dybden med det her, og med endnu flere muligheder. Men jeg håber, du kunne bruge det her indtil videre. Det var guiden. Jeg håber, du kunne bruge det. Hvis der er noget, du synes, jeg sprang for let henover, eller noget, du kunne tænke dig at vide mere om, så skriv endelig en kommentar nedunder. Giv det et like, hvis du kunne bruge det til noget. Det håber jeg, du kunne. Vi ses næste gang. Hej.